Nej, noget så giver Seems like those are the only ones we like. Yeah, the piranha. Well, there's someone The piranhas are vegetarian. So are they. Right? Dem jeg fodrer her, det er vores arapaima, den lange vi har hernede. Det er en af verdens største ferskvandsrovfisk. Og den måde den spiser på, det har I nok lagt mærke til. Men den danner et kæmpe undertryk ind i munden, så den åbner op, og så suger den bare alt ind. Og det ser vældig sjovt ud. Sådan der. Det ser skidesuget ud hele tiden. Vi havde normalt 3, men så var der en, der fik lidt ryg. Der var vi nødt til at aflive. Og arapaima, de er kendt for at have et enormt hårdt skæld, enormt hårdt skældsæt. Så da vi skulle aflive vores arapaima med harpun, så gik det ikke helt som forventet, fordi harpun den kunne simpelthen ikke trænge igennem skældet. Så det den gjorde, det var, at den skubbede bare skældet lige ind i kroppen på arapaimaen, og det døde den så heldigvis af. Men at trænge igennem det her hårde skæld, det kan den simpelthen ikke. Og de her hårde skæld, de bliver brugt, fordi de er så hårde, så bliver de brugt til at bearbejde træ med ude i Amazonas. Der fanger lokalbefolkningen med fladet fisk, og så tager de skælden af, og den bruger de til nogle fiberredskaber til træ. Det er vældig sejt. Den jeg også fodrer her, det er den rødhalede malle, og den er i familie med ålen og vores afrikanske ålemalle. Og de er kendetegnet ved at have de her lange skægtråde her. Og på de her skægtråde, der sidder der et ton smagsvand. Og det gør der simpelthen fordi, at dem her, de lever nede på bunden, hvor der godt er mudret i et mudret vandhul. Og hvis man skal have nogen som helst chance for at finde noget mad, så er man nødt til at have en rigtig god smagsans. Og det har man med de her lange skægtråde her. Så har de også noget andet, som er rigtig veludviklet. Nede langs siden på sådan en ålemalle, og det er det faktisk på stort set alle fisk, der findes der noget, der hedder sidelige organ. Og det er sådan nogle trykfølsomme